Det nyåbnede Hotel Alsik er en ny spiller i Sønderborgs erhvervsliv. Vi har talt med Hotel Alsiks direktør Henrik Bille Petersen. Så fik Sønderborg denne gang besøg af krydstogtskibet MS Albatros, 830 tyske passagerer ombord. Der var lagt op til et stort velkomstarrangement ved havnen og byens handelscentrum. Er ringrederne i vores landsdel truet af mangel på nyt ung blod? Det mener formanden for Amts Ringrederforeningen i Aabenraa. Men er det virkelig så alvorligt? Slutteligt bringer vi bruger af ringrednings store karnevalscykeloptog, som er verdens største af sin art. Ideen med cykeloptoget fejrede samtidig sit 40-års jubilæum med 400 tilmeldte deltagere. God fornøjelse. Vi kan selvfølgelig gøre en forskel, men vi kan ikke gøre det alene. Der er nogen, der er nødt til at arbejde sammen for, at alle de budskaber, der er i Sønderborg, de bliver bragt ud. Og der er vi et af mange. Med Hotel Alsik er en vigtig brik faldet på plads i transformationen af Sønderborgs gamle industrihavn til byens havn. Siden den verdensberømte arkitekt Frank Gehry blev kontaktet tilbage i 2006, har det været en lang proces frem til færdiggørelsen af Sønderborgs nye vartegn, Hotel Alsik. Direktør Henrik Bille Pedersen fortæller om den lange rejse. Når jeg kommer her til i januar måned i år og begynder at sætte mig ind i historien, så handler den jo pludselig nu for mig om, at man helt tilbage i 2006 indser, at man skal flytte fra de benzinoplag og de siloer og de speditionsfirmaer, der lå her dengang, som er, skal vi kalde det, lidt sorte håndværk, lidt snavset håndværk, over til noget nyt, hvor man kan få udvikling på havnen. Og det gør man jo så ved Frank Gehrys masterplan, som er storslået, synes jeg selv, med de mange huse, han har lagt sig, og de mange funktioner, han har lagt sig rundt omkring her. Men mest interessant føler jeg egentlig, det er, at man i september 2008 rammer muren, rammer krisen sammen med alle os andre, og i 6 år ligger det her projekt stille, indtil man ligesom får stormen løjet af, og så ser man, at i 2014, jamen det skal nok bære frugt det her, man går i gang med planeringen, og så har du i 2015 november måned, hvor man går i jorden med det projekt her. Den historie i sig selv er jo fortællingen om en lang rejse, hvor at spændende mennesker, spændende sønderborgere har taget diskussionen, har taget fortællingen, har taget hele diskussionen omkring, hvad skal vi med Sønderborg Havn? Og så sidder vi her i dag i juni måned 2019 og kan konstatere, at alt, hvad man talte om dengang, er blevet til virkelighed. Hotellet er jo bare et af de sidste byggerier i en stor rejse, men det er jo en vigtig brik i den store sammenhæng af den simple årsag, at vi har skabt 130 arbejdspladser her, plus alle de arbejdspladser, der ligger ved siden af. Der er sådan 18 nationaliteter, som er ansat her i deres hverdag, i deres job, så det er jo en succeshistorie, synes jeg, i sig selv. Og vi har utroligt svært ved at holde op med at grine og smile, fordi huset i sig selv her er jo også en rejse ind i, at Sønderborg i dag har en hotelvirksomhed, en hospitalityvirksomhed, som kommer til at være en game changer for turismen i området. Det vi kan her i dag, er der ikke mange steder, der kan i Danmark overhovedet. Hotellet er kommet hurtigt fra start, og hoteldirektøren er ovenud tilfreds med indkøringen. Vi åbnede jo den 23. april i 4 dage for Danfoss' årlige konferencer og kongresser. Og så den 6. maj satte vi så snuden i sporet og siger, at nu kører vi med rigtige gæster. Så det er jo ikke ret mange dage siden, vi egentlig har sat fart. Det er jo bare godt 2 måneder siden, vi har sat fart. Men når jeg ser på, hvordan vi kører nu her, så er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds. Vi har 190 hotelværelser, der er i spil nu. Alle er klar, alle kører. Vi har lobbyen, lobbybaren, som vi sidder i. Vi har restauranterne på stueetagen. Der er 197 pladser inde i Alsik-restauranten. Der er 70 pladser inde i Freja-restauranten. De kører, de er i gang. Vi har 140 pladser ude på havneterrassen, havnefronten. De kører, de er i gang. Og så den 15. august, der åbner vi så restaurant 17. på 17. etage. Og det er så den sidste ting, vi egentlig mangler. Nogen vil måske nok spørge, har Sønderborg brug for et hotel som Hotel Alsik? Hotellets direktør har en lang række bud på, hvordan Hotel Alsik kan være med til at promovere Sønderborg og fremme byens erhvervsliv. Altså man skal hele tiden holde fast i, at turismen i Sønderborg, den ligner et bjerg.
den ser sådan her ud. Her har vi januar, her har vi juli, her har vi december. Sådan ser turismen ud indtil i år. Hvis man så kigger lidt på, hvad det betyder, så vil det sige, at vi nu her i juli og august måned, der har vi vores peak, der har vi vores højsæson. Og der kommer for eksempel i den her måned, der kommer der rigtig mange fritidsrejsende hertil. Og ja, i august måned lidt det samme, men så begynder forretningsfolkene at komme tilbage igen. Det, som jeg har været ude og spørge mine kollegaer om i byen, det er, om ikke vi skulle sammen lave en indsats for ligesom at vokse skuldrene. Hvis man vækster de to skuldre her, så vil man få sæsonen til at strække sig. Og det kan man gøre på flere forskellige måder. Den ene måde, det er, at vi inviterer flere møder indenfor i byen. Flere konferencer. Og kig nu på Altion, kig nu på SDU. Der er masser af virksomheder derovre, der er masser af forskere derovre, der skal have deres resultater og deres viden ud. Der kan man arrangere et møde. Vi har Altion, der er 1000 stole. Vi har den fine sal over, hvor revyen bliver spillet lige nu på strand. Der er 500 stole. Vi har vores sal her op til 300 personer. Så vi har nogle forskellige størrelser at spille med. Vi har noget at spille med i markedet, og det er det vigtigste. Så mit bud på, hvad der skal ske, det er, at vi skal vækste markedet. Og det skal vi gøre for simpelthen, at vi kan, og fordi vi vil. Der er så meget at byde på her, og det vi har fået Alsik ind som et rigtig, rigtig godt alternativ til mange andre hoteller, gør jo bare, at vi kan tilbyde mere til flere. Så det vil være mit bud på, hvordan man gør det. Det er, at vi inviterer flere indenfor i Sønderborg, vækster turismen, og på den måde får alle i spil med det, de kan. Og der er Airbnb i byen. Der er Bed and Breakfast i byen. Der er masser af glimrende overnatningssteder. Der er masser af glimrende spisesteder. Men alle kan godt komme i spil, hvis man bare ligesom forstår, at vi skal flytte vores fokus fra, hvordan det har været, til hvordan det skal blive. Og det er den diskussion, vi har i øjeblikket i Visit Sønderborg med kommunens søde medarbejdere der. Det er den diskussion, der pågår så småt blandt mine kollegaer og mig selv i byen, at vi er nødt til at finde fodslag. Det er den diskussion, som pågår med Lone Kok ude fra Alsie Express. Hun er jo også en vigtig spiller i at få flyttet flere turister ind. Altså Lone har jo netop haft succes med at sælge sin tur til Frankrig, til Paris. Det tog 4 timer. Hun glemte bare at få nogle turister med hjem. Nu har hun solgt en tur til Jersey, og Lone og jeg sidder i øjeblikket og diskuterer, hvad skal det koste at komme med den anden vej. Men lige nu er vi på Jersey og diskuterer, fordi hun nu er derovre alligevel, om ikke hun skulle tage 64 mennesker fra Jersey med til Sønderborg og sige det. Og sådan kan vi jo blive ved med at samarbejde om at løfte de her sæsoner, som der ikke er så travle, som sommermånederne er. Det vil komme alle til gode. Det vil komme hoteller, restauranter, men også shopping. Altså, der er jo ingen tvivl om, hvis vi får flere sjove mennesker ind fra udlandet, så vil de sige, hvad pokker kan jeg købe i Perlegade, eller op i Borgen, eller hvor er vi henad? Og shopping er en vigtig del af turisme i dag, så det skal tænkes ind i alt det her. Jeg har også hørt, der kommer nogle krydstogsskibe en gang imellem. Også et vigtigt flow ind i byen af mennesker, som kan komme ind og opleve, hvad vi kan, men også derigennem trække, når der sker så mange ting, trække lokalturisme til. Og lokalturisme, det er jo hele vores eget område. Åbenrå, Haderslev, Esbjerg, Kolding måske. De går jo sådan og småkeder sig lidt, for de har set det, de skal det op. Så lad os trække dem herned, hvor der er god shopping, en god frokost, en god havnefront, en masse gode oplevelser. Og det tror jeg, vi kan gøre sammen. Men det kræver, at vi gør det sammen. Og samlingsstedet i mine øjne for det her, det er selvfølgelig, kan man sige, være sig selv nærmest og markedsføre sig selv. Men vi er nødt til at finde et samlingspunkt omkring Visit Sønderborg, erhvervsturismegruppen deroppe osv., sådan vi kan bruge vores penge på markedsføring klogest muligt. Hotel Alsik er noget helt enestående, når det drejer sig om energibesparende foranstaltninger. Og hotellet er samtidig et udstillingsvindue. En af de sidste rundture, jeg havde, det var 14 ingeniører fra Singapore, som kom for at se teknikken bag det hus her. For teknikken er jo unik. Altså, vi er jo vokset ud af Danfoss på mange måder. Men teknikken, som jeg driver det hus her med, kommer til at gøre en voldsomt stor forskel på, hvordan vores drifts- og driftsøkonomi vil være i fremtiden. Fordi det er så energikorrekt og egentlig fantastisk enkelt, kan man sige, i sin kompleksitet. Men vi gør ting her, du ikke gør andre steder i Danmark på noget hotel. De kølekompressorer, som vi bruger, findes kun 2 steder i verden lige nu. Her og i Nordborg.
Og det er noget, der kommer til at blive en showcase for hotelfolk, der vil komme til for at sige, hvad er det, I kan med de her ting, der gør jer så CO2-neutrale. Så vi er blevet taget imod rigtig fint på rigtig mange måder, på rigtig mange forskellige dagsordner. Og dem tager vi imod med kysshånd fremover også. Hotellets direktør startede med at fortælle om den rejse, som Sønderborg Havn har gennemgået. Men han har også selv personligt foretaget en rejse frem til direktørstolen på Hotel Alsik. En rejse, hvor motivation og gæstfrihed er nogle af nøgleordene. Man ringer til mig og siger, man, Henrik, har du lyst? Og jeg havde egentlig hørt om det her projekt i 2006-2008 stykker, hvor en af mine venner gik hernede og var med i hele Frank Gehry-projektet. Og dengang der tænkte jeg, hvad pokker render de rundt og laver nede i Sønderborg? Men så kom jeg herned, og så mødte jeg familien Clausen, og jeg mødte mine kommende kollegaer osv. Jeg må bare sige, det er et fantastisk projekt. Jeg har en relativ god, lang karriere bag mig, sådan lidt ydmygt sagt. Jeg ved en hel del omkring hotellerhverv og hospitality og turismeudvikling. Turismeudviklingen i Sønderborg er voldsomt interessant, og den er tiltrængt. Der skal ske noget mere, når du har sådan nogle fine produkter, som vi har i byen. Når du har nogle samarbejder, der er i gang, men som kunne meget mere sammen. Det vil jeg meget gerne engagere mig i sådan noget. Omkring selve projektet her, der har jeg ikke set noget lignende i min karriere. Altså kigger jeg på det teknisk set, så kan man sige, at vi er 76% CO2-neutrale. Det kan man jo smykke sig med at sige, at man køber en afladning på en eller anden måde. Her i huset har jeg teknikken, der gør. Her i huset har jeg konstruktionen af facaden, konstruktionen af tagene, der gør, at det er den skinbarlige sandhed. Vi er sandsynligvis i det mest CO2-neutrale hotel i verden. Og det er ikke bare opspind og sniksnak. Vi kan simpelthen sætte tal på hver enkelt ting, og vi kan vise, hvad det er for en overfladekonstruktion, vi kan have lavet. Vi kan vise, hvad det er for nogle køleanlæg. Vi kan vise, hvad det er for nogle energikilder, vi bruger. Så vi er så langt fremme. Og vi har også mål på økologi, og vi har også mål på certificering på for eksempel Green Key. Det må komme senere hen. Ser jeg på selve hotelprojektet, så kan jeg ikke mindes, hvornår man sidst har åbnet et hotel i Danmark, hvor et hvert værelse, der er over 25 kvadratmeter stort. De fleste hotelprojekter i dag, de bliver gearet ned, fordi kvadratmeter er dyre, rigtig dyre. Og så det giver jo meget mening egentlig at sige, at vi skal have så meget på pladsen som muligt. Men her har man haft et projekt, der har overlevet siden 2006 og sagt, sådan skal det være i vores by. Og det er jo fantastisk at have ildsjæle og mennesker, der ønsker at virkelig gøre det her, der også får det til at ske. Det i sig selv er voldsomt motiverende. Mødeafdelingen, fantastisk. Akustikken i hele huset, ekstraordinær. Altså man kan gå og høre stilheden herinde, og det kan lyde skørt, men det er jo et kvalitetseksempel på, hvad man har bygget her. Og så har jeg 129 fantastiske kollegaer med i dag, som er med til at motivere mig til, at de her 190 værelser, at de her restauranter, at den her point of view etage, at de her mange søde mennesker, der besøger os hver dag, at de gør det, vi lever under, for vi lever under for hospitality. Mit mellemnavn har altid været gæstfrihed. Altså, jeg er gæstfri. Jeg ønsker, at vi skal være gæstfri. Hvis der er noget, jeg vil træne mine medarbejdere til, så er det vise gæstfrihed. Og det kan vi i det hus her, fordi huset i sig selv er så stærkt. Det er bum stærkt. Og når du ser sådan et projekt, jamen, så siger du, det vil jeg egentlig godt gå all in på, den her. Sønderborg har rigtig meget at være stolt af her. Det er et fabelagtigt hus. Og nu skal vi bare lære dem at bruge det endnu mere. Familiens fester, point of view, kom ind og spise en frikadelle i restauranten eller sætte dig på terrassen og bruge det. Det er byens hus, det her. Det skal det bare blive ved med at være. Det håber jeg, det vil blive i rigtig lang tid fremover. Frem af diset ankom det længe ventede krydstogtskib MS Albatros til Sønderborg Bugt lørdag den 6. juli 2019, hvor det ankrede op. Det var et imponerende syn og flot skib, som hermed var det andet krydstogtskib, som besøgte Sønderborg. Ombord var der 830 tyske turister til forskel for det første krydstogtskib Saga Pearl 2, hvor der var flere engelske turister. Der var lagt op til en festlig modtagelse af turisterne af Sønderborg Kommune, Handelsstandsforeningen, musikere og frivillige foreninger.
Borgere var indbudt til morgenkaffe af Føtex ved Slotskajen før skibets ankomst. Desværre havde vejrguderne valgt regn hele formiddagen. Normalt er det ikke nogen hindring for tyskerne, for som de siger, vi vælger bare den rigtige påklædning. Gæsterne blev transporteret i land i landgangsbåde fra Albatros til anløbsroen ved siden af Slotskajen. Herfra var der mulighed for at blive transporteret op i byen med en shuttle-tog. Handelsstanden var generelt godt tilfreds med besøget af de tyske turister, der havde trodset regnvejret. Af musikalsk underholdning kan nævnes Sønderborg Pipes and Drums, der optrådte med deres dans fra Brogade. Øvrige musikalske underholdning fandt sted ved borgen, indkøbscenter og på Rådhuspladsen. Butikkerne havde åbent allerede fra klokken 9, og hele dagen havde jyske landsoldater slået 1864-lejre på Søndertorv. MS Albatros forlod igen Sønderborg over middag med kursen mod Bremerhaven. Efter et ærgerligt underskud i 2017 gav ringridningen i Aabenraa sidste år et, som det blev udtrykt, langt fra tilfredsstillende overskud. Så imens de sidste forberedelser til dette års ringridning var i gang, mødtes vi med Gert Petersen, der i det seneste halvandet år har været formand for Amtsringriderforeningen, for at få svar på, hvad udfordringerne er i år. Jamen, det er selvfølgelig at konsolidere Ringriderforeningen samt udvikle fast til det blev en endnu større folkefest, og end hvad det har været hittil. Det er helt klart den største udfordring. For første gang i de snart 125 år, der har været afholdt ringridning i Aabenraa, blev pladsen i år spærret af, og publikum skulle betale entré. Jamen, det er simpelthen et spørgsmål om liv og død for Ringriderforeningen.
hvis man vil tilbyde folk en, hvad skal man sige, en oplevelse, kvalitet, jamen, så kræver det også penge i kassen. Vi kan ikke hyre store navne som Martin Jensen, Nikolaj og piloterne, uden at det koster penge at få dem ind. Og hvis vi vil have folk på pladsen, så kræver det også, at vi har kvalitetsband, som igen selvfølgelig kræver, at man betaler en lille entré for at komme ind og se det. Det har jo i mange år har man diskuteret omkring, at man skulle tage entré og ikke tage entré. Og nu kom vi jo bare til den konklusion, at altså, hvis området ringede i foreningen skulle have en berettelse fremadrettet, jamen, så var det et krav, at vi fik stoppet nogle flere kroner i kassen. Den kritik, der har været over Facebook, for dem, hvor det har været negativ, er simpelthen blevet modreageret fra folk, der synes, det er pjatten, 50, der var ingenting i forhold til det, hvad de får for penge. Ja, alt i alt er det blevet virkelig positivt modtaget, det må vi godt nok sige. Ja, men det har været, jamen, så har de ikke råd til at komme ind på pladsen, og de har to børn og to voksne, og så var det 140 kroner. Men altså, hvis man ligesom sætter lidt i relief, jamen den 50, det koster ind, jamen det er bare at drikke en mindre bajer, så er pengene hjemme. Lidt småregn, det betyder ikke det store. Altså selvfølgelig masser af regn og stærk blæst, det er selvfølgelig en giftig cocktail. Også til at der en del af rytter, de er oppe i den høje alder, jamen de kigger også over vejrudsigt nu, jamen alt for dårligt, jamen, så vælger de at blive hjem. Og som om det der ikke er rigeligt, at økonomien har det svært, så truer også andre, mere generelle udfordringer, den mere end 100-årige ringredningstradition. Ingen tvivl om, ringridsport i Sønderland, den er udfordret. Vi kan jo se, hvis vi tager den gennemsnitlige alder, eller årgang, jamen så stiger den. Altså, det kommer ligesom ikke nye folk til. Og vi må jo bare erkende, at en del af ringriden rundt omkring de her tilbagegang år efter år nu her. Så den er virkelig udfordret, for det kommer ikke nye til. Og hvis vi har løsningen, så har vi jo længe lagt den frem. Jo, så, men altså, man prøver jo at søge med lys og lygte, ja, hvad mulighed det er. Altså, det var jo nok nemmere før, hvor de havde heste og landbrug. Der var det jo nemt lige at hoppe over heste eller låne en hest. Hvor heste i landbrug de er ved at være væk, jamen, så er mulighed ligesom også for at få nye rytte blandt besværliggøret. Et muligt vækstcenter for kommende ringridere kunne være en af rideskolerne i Åbenrå. Vi tog op til Sønderskov Rideskole for at finde ud af, om de unge der overhovedet har interesse for ringridning. Jeg startede med at ride ringridning i 2016, så det var mit fjerde år nu. Så jeg har altid sådan haft lyst til at ride, fra jeg var helt lille, og så fik jeg så lov til at ride, og så var der så en af mine veninder fra skolen, der red herop, og så startede jeg så også herop. Herop der havde vi nogen, der ville stå for, at vores rideklub kunne komme med til ringridning, og så tænkte jeg, at det kunne være en god mulighed for at komme med. Ringridning. Det har ikke sådan været i familien. Altså, jeg synes, det er en rigtig sjov tradition. Vi har meget sammenhold her på Sønderskov, og så er det bare nogle rigtig gode dage, vi har dernede. Det er selvfølgelig nogle rigtig hårde dage, men det er nogle rigtig fede dage at være med til det. Vil du ride ringridning, når du er 20 år? Ja, fordi jeg synes, det er en god tradition, vi har. Om Tildes fremskrivning af hendes begejstring for ringridningen kommer til at holde stik, det vil tiden så vise. Men tidligt lørdag morgen, på dagen for optog igennem byen, var hun og en snes af hendes kammerater i fuld sving med at gøre hestene klar. Er det ikke flot? Det er super flot. Hej, I skal lige være klar over, at I har en lille time til at få hest i jorden. Det
en meget svær kat. Altså, man kan gøre det, når man vil, men det tager bare tid, så det er ikke altid, man lige gider at gøre det hver dag. Og der blev ind imellem, der også bedrevet undervisning. Og der boller du og har en sådan en, en håndfuld. Og så tager du, og I ser, den er hvid, du spiser helt ned omkring, og så kører du godt til. Og så er du kører med hårene. Og det er, hvor den er beskidt. Hen. Altså, I har 20 minutter til, I skal til at sejle op, så I skal skynde jer noget lidt flat. Og så bliver der skyndet på og skubbet til. Så var hestene ved at være gjort præsentable. Også Annas. Men der var et problem. Altså, vi ved det ikke. Det ligner, den er sådan blevet måske sparket eller sådan noget. Den er helt varm også og helt hævet. Ja. Det kunne også være et stort stik, men det tror jeg ikke kan blive så stort. Ja, du kan ikke næsebånd have. Brrr! Jeg havde bare pille næse om en dag. Ja. Ja. Du kunne for så vidt godt have regnet uden næsebånd. Men når I skal stå og have grim og hvad her, at når I skal stå og holde den af. Altså, jeg har en plysgrim, hvis det er. Jamen, det er lige meget. Så, for man kan ikke have nav, det er åbenbart nice. Det er åbenbart nice rim, at have nav. Anna var nødt til at opgive at deltage på den hest, hun kendte så godt og var vant til at ride. Hun måtte efterlade sin hest i boksen og så finde ud af at dele hest med en af kammeraterne. Det var en skuffelse. Det var svært at bære. Jeg ved godt, det er svært, Anna. Men jeg kunne godt tænke mig, at du kunne komme med. Jeg har ikke lyst på at komme. Heller ikke på Maja. Jeg vil heller på Maja. Du kan godt bare sige, at vi prøver med Maja. Hvad siger du til det? Altså, jeg er dernede 24-7. Og Ditte, hun er også dernede. Ikke? Vi er så mange gode. Skal vi prøve det? Og så finder vi lige sådan, du vil komme, men en der nede på pladsen. Ja, vi aftaler det. Igennem silende regn red gruppen ned mod Madevej, hvor alle rytterne skulle samles. Det er selvfølgelig nogle rigtig hårde dage, men det er nogle rigtig fede dage at være med til det. Thank you.
næst sidste gruppe i det store optog kom rytterne fra Sønderskov Rideskole. Så det var først dagen efter, hvor solen var brudt igennem og havde givet rum til de store smil. Vil du ride ringridning, når du er 20 år? Ja, fordi jeg synes, det er en god tradition, vi har. Velkommen til optakten til brug af ringridning. Da traditionen tro startede sit årlige kæmpe cykeloptog fredag den 5. juli 2019 kl. 19 i Broager. Det er i år 40-årsdagen for cykeloptoget i Broager, og jubilæet fejres som Danmarks største karnevalscykeloptog med 400 tilmeldte deltagere. Glæd jer til en fantastisk overflødighedshorn af fantasifulde temaer, påklædninger og udsmykninger af cyklerne. Der var flere tusinde tilskuere til at overvære det store show gennem byens gader. Den første mus er fanget ved grænsen, var et af temaerne i forbindelse med det nye grænsehegn til at stoppe specielt vildsvine og mus. Et andet tema var politiet, som skulle beskytte politikeren Paludan, men de kunne bare ikke finde ham. I år var der også en hyldest til indførelsen af den nye cykelfærge. Fortsat god fornøjelse med resten af optoget og nyd disse smukke kvinder, musikken og alle de fantastiske temaer. Yeah.
Yeah!
Thank you.
Come on.
I vores næste udsendelse fra Broer i Ringridning vil vi se mere til heste, orkester og den store aktivitet på Ringriderpladsen, samt et meget vigtigt område, hvor alle dyster med deres lanser og medaljer ved galgerne. God fornøjelse!